Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg vil præsentere jer for Husqvarna Viking Onyx-serien. To dejlige symaskiner, som er meget overskuelige at gå til, enkle og robuste. Og jeg vil lige fortælle lidt om forskellen på de to modeller. Her sidder jeg med Onyx 15. Maskinerne er bygget op med spolerne vandret liggende, de ligger hernede. Man kan kigge ned til spolen og følge med i, hvor meget undertråd man har tilbage. Og så er det med fint bord, der har trykfødderne indeni, to rum, og man kan tage bordet af, så du får en god friarm og kan få dit bukseben indover for eksempel. Men det giver en god arbejdsflade, der er et dejligt lys hen, hvor nålen er. Og på Onyx 15, der har vi et pænt udvalg af nyttesømme. Vi har variabel stinglængde, men fast stingbredde. Og det gør maskinen utrolig enkel at bruge, fordi der ikke er så mange indstillinger, man skal gøre. Så kan man selvfølgelig justere på trådspændingen. Tilbagesyningsknappen sidder lige i synsfeltet, hvor vi sidder og syr, der er den nem at få øje på. Og så er der også på begge maskiner nåletråder, så tråden er nem at få i nåleøjet. Men lad os lige høre og se Onyx 15 i aktion. Udover det er der for øvrigt også en lille guide her, man kan trække ud, hvis man er i tvivl om, hvilken trykfod man skal bruge til hvilken søm. Så er der lige simpelthen sådan en lille guide, man kan have mini-instruktionsbogen lige her ved hånden. Der følger det almindelige Husqvarna-programs trykfødder med til Onyx-serien. Her til 15'eren kan jeg nævne, at for eksempel er trykfoden til skind og voksdu med i samlingen her. Selvfølgelig også knaphul og lynlås. Men den passer altså med det almindelige program af trykfødder, så der er alle muligheder for at udvide med ekstra trykfødder. Men maskinen har en god lyd. Dejlig, fin og jævn lyd. Og en god speed. Og vi har som sagt tilbagesynsknappen her nem at få øje på lige i synsfeltet. Og skulle vi så for eksempel lige sy i noget meget elastisk stof. Det her det er sådan noget badedragtstof. Jamen så har vi en trykfod til de her stræksømme. Og så vælger vi en af de her stræksømme. Der er flere forskellige muligheder at vælge imellem. Og det er meget enkel indstilling, fordi vi ikke skal tænke på stingbredden her. Og så kan vi altså køre herude i kanten af det her super elastiske stof. Og igen, jeg synes, det er utrolig rart med den her blide lyd, der er på maskinen. Og her kører vi altså en sammensyning og en overkastning i et hug. Super fin elastisk søm, og den følger med stoffet. Og når vi kigger herinde, så har vi en rigtig fin sammensyning. Så behersker altså de strækbare stoffer rigtig godt. Skal man lave knaphuller på Onyx 15, så er det på den måde, hvor man skifter her imellem de fire funktioner og tegner sit knaphul op først og bruger knaphulsfoden her til at lave fine knaphuller. Knaphullerne bliver super flotte herpå. Så er jeg hoppet over her på Onyx 25, som er storebroren, og her får vi den variable stingbredde knap. Det vil sige, at vi kan ændre på bredden af sømmene. Og det giver så for eksempel en fordel i, tager vi lige sådan en fin mønstersøm her. En af de her flotte muslingesømme. Nu står den på fuld stingbredde. Og der er vi altså op på de her 6 mm fuld stingbredde. Og hvor vi så kan lave sømmene smallere og smallere. Thank you.
Og det giver selvfølgelig lidt mere variation i at bruge de forskellige sømme. Så her kan vi se, hvordan bredden er fuld her, og så kørte jeg ned på 4 og helt ned på 2 mm. Men rigtig flotte satinsømme. Stingene ligger rigtig fint her. Det er en af de forskelle, der er, plus at vi har den automatiske, fuldautomatiske knaphul. Det vil sige, at det er en knaphulsfod, hvor vi lægger knappen ind i foden. Og så laver maskinen knaphullet efter den knap, vi har lagt ind i foden. Og nu syr så maskinen knaphullet efter den knap, der ligger i trykfoden i en arbejdsgang. Og vi får et flot, tæt knaphul, og knaphullerne vil have samme størrelse, hvis vi skal lave mange knaphuller. Super fin knaphul. Udover denne fuldautomatiske knaphulsfod, ligger der også en kvart inch fod, eller en stikkestingsfod, som er velegnet til mange patchwork-projekter til Onyx 25. Så et par dejlige maskiner, enkle og robuste. Flot design med det her matte cover, og man får simpelthen en maskine, man kan stole på. Rigtig god fornøjelse.